Nu skal I bare tage løje, hvad jeg har gang i. Fordi jeg kender især en, der når han ved, at jeg går den her vej, så skal I bare se ham. Selvom de jo går på græs hele året, så er det jo selvfølgelig efterhånden godt bidt ned. Men der er et sted, der har stået og hvilet. Og jeg siger jer, når han opdager ham, kan du, at jeg går her. Se, I kan se ham. Nu kommer han. Hvad kan du? Hvad tror du, mor skal? Ja, jeg har ikke gjort det siden sidste år. Men tror du, det er det, jeg vil? Nu ser vi. Nu tager vi lige den nederste først, så du forstår lige, der stadig er frem på, ikke? Bliv der. Bliv. Nu skal jeg jo heller ikke brændes ned eller noget som helst andet morsomt. Men nu tager vi den, kan du? Er du klar? Så løb hestebørnene. Nu skal jeg lige have det her regn på. På en god måde. Sorry, fordi det tager lidt tid. Men der er virkelig mange tårer, når mit hår hænger fast. Nu skal vi ud og kigge her. Der er lidt hegn, der skal rettes op, kan jeg se. Men skidt pyt, de er her kun lige, mens jeg render over den afsted. Det er så dejligt, synes de. Hvad med at bruge tiden på at græs, inden I bliver taget væk igen, Kadusen? Var det ikke en god idé? Så bliver der græsset og pustet. Fordi herom er der altså faktisk masser af græs.